Polen, der hængte vi samtidig drenge, der var yngre end dig. Modstandsfolk. Jamen nu kom ind. Jeg fatter ikke, hvordan du kunne vente det her, så det handler om dig. Det handler om os. Jeg har jo sagt, at jeg ikke er sur på dig. Hold kæft, verden er lille, mand. Hej, Lars. Hvad fanden, kender du ham der? Ja, det er min nabo. Vi bliver fucking nødt til at nakke ham nu, ikke? Du skal da ikke nakke Lars. Det er synd for ham. Hans kone er lige gået fra ham, fordi han er blevet fyret som tandlægeassistent. Og jeg smilte til hende. Okay, er det pludselig blevet forbudt? Det er sådan, man gør i Italien, ikke? Ciao, bella, bambini. Hvad er det, du insinuerer, at jeg har været der utro?